Den her video handler om tankefeltsterapi. Jeg har aldrig nogensinde været hos en behandler, som laver tankefeltsterapi. Og det prøvede jeg her forleden hos en behandler, som har søgt gratis prøvekaniner på prøvekanin.dk. Jeg vil ikke nævne personen, fordi det kan være, at sessionen slet ikke er mulig at tage mere. Men jeg vil i hvert fald sige, at jeg havde en helt fantastisk 2 timers session hos hende. Og hvor var det en gave at få lov til at prøve, og ikke engang prøve at mærke en helt almindelig session hos hende her pige, som fik taget en masse overbevisninger og mønstre og gamle ting, som sad i mig. Tag dem og bare få dem fuldstændig væk ved bare at sige noget og banke mig nogle forskellige steder. Altså jeg kan mærke, at det falder fuldstændig fra mit hjerte, når jeg siger det her nu, at det er den største gave, man kan give sig selv. Det er at fjerne nogle af de ting, som holder dig tilbage. Og det kan tankefeltsterapi i hvert fald hjælpe dig med. Jeg ved ikke ret meget om tankefeltsterapi, og jeg har fulgt nogle forskellige folk, både på internettet og i livet her, men aldrig været til en session for mig selv. Og jeg vil ønske, at du gør dig selv den tjeneste. Gør det også. Jeg laver et link her i bunden af det her indlæg, hvor du kan se alle de tankefeltsterapeuter, som søger prøvekaniner på prøvekanin.dk. Så du i hvert fald har en mulighed for at få en lignende session af den, jeg havde. Men jeg har virkelig sluppet nogle helt vildt irriterende ting i mit liv, som jeg også ville håbe, at I alle andre giver slip på, hvis I også sidder med det. Og der er sikkert en masse andet, jeg sikkert også skal igennem. Men lige det her, det gav mig rigtig meget. Og det arbejder stadig i mig, gerne med. Så det var her en anbefaling for at bruge tankefeltsterapeuter. Jeg er rigtig glad for, at du ser med, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at du bruger prøvekanin.dk. Med kærlighed herfra til dig. Hej.